Kære julemand, jeg har været en artig dreng i år. Så til jul ønsker jeg mig flyvende fjernstøde insekt, men et rart et, som ikke skræmmer min lille søster. Tak, julemand. Du er den bedste. Har du fuldstændig glemt det? Det har jeg nok. Hvad? Husker du? Pension. Skal julemanden på pension? Farvel alle sammen. Er det ikke skabet? Det kommer til at tage tid at vende mig til ikke at være julemanden. Hvad nu, hvis jeg ikke er skabt til det? Selvfølgelig er du det. Julens ånd har valgt dig som min efterfølger. Bliver alle gaverne klar? Alt skal nok blive lige så glat, som det plejer. Venter vi nogle varer i dag? Vi bliver aldrig klar til tiden. Aldrig! Og julestemningen er i fare. Det er ikke meningen, vi skal smelte, det, vel? Nicolas! Hvordan er det gået, mens jeg var væk? Den lille julemand og den magiske snefnug. Unger, jeg forventer, at I hjælper Nicolas. Wow! Fantastisk! I julehandlen på DVD og VOD.